I'll break punch. Nej, var det fantastisk. Så det kun. Han slog knud på sig selv to gange, så han tog ro for at få det spin på den der bold. Og herfra, hvor vi sidder, det vil sige modsat Santoro, bag Santoro, der ser det faktisk ud, som om den er på vej langt ud. Jeg tænker, gud, hvor er den høj, den der. Og den er jo inde med.